So I'm gonna buy some kids. This is just what I am. Yeah, baby. How's my charity? How to be garlic, garlic. How to be charity? How to be garlic, garlic. How to be charity? How to be garlic, garlic. How to be charity? How to be garlic, garlic. Okay. De videoer, hvor der kan komme kommentar på, så skriv kommentaren, hvad for nogle videoer I gerne gider at se, fordi så kommer de der bare. Og jeg elsker. Jeg kan fatte, at jeg er her. Vi skal også lige få børstet tænder, fordi klokken her er for at tage skole. Om morgenen, klokken 7:30 om morgenen. Ja, tak. 7:52. Nej, 7:32. Tjek lige tager det her. Vi kunne lade være med lille, okay? Jeg vil da få noget at spise på. Ja. Det går nok ikke lige 5-2 minutter. Men jeg overlever det. Du kan da spørge. Du kan da spørge, du kan lide mig. Ej, det er lidt smart, fordi her kan jeg se, om jeg skruer den ned. Fordi jeg står lige oppe i spejlet, ikke? Jeg føler bare, ej, jeg kan ikke ramme, jeg kan ramme den ikke. Så. Tak. Men der kommer der et subspecial. Det kan også godt være, der kommer ind igen i dag. Hvor er jeg så? Jeg bader ude i min hukkel. Det skal jeg nemlig i dag. Jeg ved ikke, om jeg kan. Det er jo ikke, om jeg kan. Men så følger jeg ikke med dig.